skal vide, at jeg tænker meget på dig. Du skal vide, at jeg altid vil passe på dig. Du skal vide, at jeg altid vil være der for dig. Du skal vide, at livet ikke er en leg. Du skal vide, at vi alle er mennesker. Du skal vide, at livet er for kort til at bære en af. Du skal vide, at jeg er til for at leve. Du skal vide, at livet er stort. Du skal vide, at jeg elsker dig. Du skal vide, at jeg er til for at bringe noget videre. Du skal vide, at jeg ved det. Jeg ved det hele, selvom du ikke ved det. Jeg ved alt, hvad der foregår i mit hoved. Sådan da. Faktisk er der mange ting i mit hoved, jeg ikke ved. De overrasker mig, når de pludselig kommer frem fra deres skjul og siger, hvad jeg tænker. Nogle gange kommer de i min drømme. Ting, jeg ikke ved. Derfor ved jeg, at jeg drømmer. Det skal du vide. Du skal vide, at vi er venner, selvom tvivlen samtidig stikker sit grimme fjæs frem og truer med at skabe splid. Du skal vide, at jeg elsker dig, jeg beundrer dig, jeg vil aldrig lyve eller svigte dig. Jeg har aldrig mødt en som dig. Du er den smukkeste, den dejligste, den sødeste, den sjoveste, den hyggeligste, den mest vidunderlige person, jeg nogensinde har mødt. Jeg vil aldrig glemme dig. Du skal vide, at alle mennesker samtidig føler sig ensomme som dig. Alle mennesker fejler. Ingen er perfekt, heller ikke selvom de siger, at de er. Selvom du måske synes, at de bare glider nemt og hurtigt igennem alting, har de også deres problemer. Pas på, hvad du siger til andre. De har alle sammen deres egen kampe. Du er et rart menneske. Mange kan lide dig. Og jeg vil kæmpe din kamp sammen med dig. Nyhedsudsendelse på baggrund af gidseltagningen af 200 talergæster. Klip. Go! Again. Go. Go. Go! Klip. Nu klipper vi. Værsgo. Bjarne Nielsen, du er ungdomsskolelærer. Klip for... Værsgo. Bjarne... du står der så alvorlig ud. Nu klipper vi igen. Værsgo. Bjarne Nielsen, du er ungdomsskolelærer. Så klipper vi. Værsgo. Bjarne Nielsen, du er... Bjarne har været her.